Ja, lidt af. Når du den ikke, eller hvad? Du skal være længere uden, jeg er lang. Nå, så må du stå på tær. Hvad så? Ja, okay, vi har en vinder, det er Nikolaj. Så må jeg gerne give ham en stor hånd. Nej. Nej. Okay. Så det, man gør, det er, man skal have fat her rundt om... Ej, vent der. Så skal man have fat rundt om morgen, og så gælder det simpelthen at trække røven op på sin modstander, eller trække åren ud af hænderne på ham. Okay? Ja. Kan du tælle til tre? Det kan jeg heller ikke. Det går nok. Tre, kom så. Kom nu. Nikolaj, du skal bruge benene. Brug benene. Jeg vil ikke. Ja, men det må du gerne. Det må du selv om. Kom så. Og træk os op. Træk. Kom nu. Hold op, det er langt. Det var da ikke så langt fra starten. Det må du gerne. Men du skal ikke klage til mig, når du ikke kan få børn senere. Her. Så kan det være rimelig godt lige at lægge skjorten imellem her. Ja. Okay, så sætter vi os ned på alle fire. Og så forstår jeg ligesom, så skal vi forsøge at trække hinanden, og den som først får fat i pinden, vinder lejen. Er der nogen, som kan tælle til tre? En, to, tre. Kom så! Kaffe! Hold jer! Så har vi ræb, og man må bare holde fast i den ene ende, det vil sige, at man skal ikke gøre sådan her. Yeah. Så det, man gør bagefter, det er, at man skal forsøge at komme op og balancere på de her klodser. Og så det gælder om, det er simpelthen at forsøge at trække sin modstander ned fra klodserne. Eller på den anden måde forsøge at holde den. Er du klar her? Nej. Nej, det er heller ikke. Det er også langt ned, altså. Hold op, jeg har højdeskræk og alt muligt. Hvem tæller til tre? Gør du? Okay. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så er det. Så er det. Det var da bare stuen, der er væltet. Hvad? Er det fordi, jeg har lige med den fast i jorden, du skal? Okay. Og vi prøver lige en gang til, så han skal have en chance. Hvem tæller til tre? Er det dig? Ja! Okay, hvem tæller til tre? Gerne hurtigt. 1, 2, 3. Ja, gør så. Hvem tæller til tre nu så? Er det dig? Okay.
One, two, three, come on, go, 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 go. Lima! Kasa, kasa! Come on! Come on! Come on!